Jeg hedder Jørgen Petersen og er 45 år gammel og bor ude på landet i et nyt hus sammen med mine forældre. Og så arbejder jeg ved en entreprenør der, som køber minigraver. Og i gamle dage der arbejdede jeg så for min far. Han havde en stor maskinstation og alt muligt andet har han haft sammen. Og det passer godt ind til at arbejde der, fordi når man er ordblind, så er nogen til at hjælpe en hele tiden. Og det er også derfor, jeg bor faktisk lidt ved mine forældre nu, fordi at, jeg har min egen inden for mig selv. Så det. Men så har jeg nogen til at hjælpe med at udfylde papir og alt muligt. Fordi det er, når man ikke får lært at læse, så skal man have lidt hjælp som det her. Ja, man kan også godt få en computer til hjælp, men det er også min med at stole på den og få ordene vendt rigtigt i den. Fordi når man har gået i 7 år ingenting for lærer i skole, bare sad i 5 år op i den lokale skole, der sad man bare i dansktimerne, bare lave ingenting. Regning kunne jeg nemt lave, hvis man skulle sætte plus og minus uden for de læsestykker, der skulle ganges eller plusses eller divideres. Så kunne jeg nemt lave dem, når han læste dem op, læreren på tavlen. Ellers skulle jeg helst lave dem. For jeg vidste ikke, hvordan man skulle, om det skulle plusses eller minus, de ting, der stod der. Så før jeg kom derover, der havde de lov, at de ville meddele, at jeg kunne ikke læse, når jeg kom derind, men der var ingen. Men der var altså heldig, nogle af de guyer, dem jeg gik sammen med, han stod op og sagde, at jeg kunne ikke læse, eller sad ned, det kan jeg ikke huske, men det er så mange år siden. Jamen, de vendte sig, der kiggede, de troede ikke på, men så kom det hele der i gang, så man fik lært at bede det kun, men når man sad i 5 år, man kom aldrig videre. Og så, ja, og regning var jeg heller med til, fordi der kunne man heller få, der var med mere læsning, det var så heller så med i dengang. Og så kom jeg over på ungdomsskole. Det gik fuldstændig i kage der, fordi det var nogle unge lærere, de kunne ikke finde ud af at tage sådan en som mig. Enten om mig, der var for mig ordblind, eller de ikke lært den måde at tage mig, som der er kommet i dag. Det kunne nemt ske, hvis du var der. Men en ny, der var lige blevet lærer, kan ikke holde på, i hvert fald lige finde ud af, hvordan de skal tage dem, der er ordblinde. Det er bedre, at de er lærer i 5 år, eller et eller andet, så de får det lærer. Og så med der, jamen jeg kan ingenting læse. Jeg kan se mit eget navn, men og nogle ting. Og ellers kan jeg ingenting. Sådan er det. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, T, S, T, O, U, V, W, X, Y, Z, E, Ø, Å. Det var jo en fejl der, men det. V, E, D, ved, H, A, V, E, T, havet. K, O, M, kom. N, U, nu. M, O, R, hvor. F, A, R, far, morfar. S, I, G, E, E, siger. L, I, N, E, line.
H-O-N, hun. H-E-V-E-R, hiver, I, H-A-N-S, hans, H-O-L-D, hånd. Godt. Så hiver morfar i Lise. Nej, Lise. Det er for langt ude. Nej. Se, der er bare lige sådan der lange. Langt. Nej, undskyld, nu skal jeg være her. Det er Farligt. farligt, ja. Farligt. Godt, det er farligt. Det er farligt at gå en langt ud. Ja. Jeg kan ikke svømme. Godt. Ja. Et eller en. Ja. En. F-L-O-T. Flot. Ja. Flot. U-N-G. Flot. Ung. Nej, ung. Pige. Løber. Ja. Løber forbi. Ja. Godt. Så to Ole den ene mus ud af buret og gav den til Lise. Hun så på den. Hun kunne ikke lide at den havde røde øjne i det samme løb den lille mus ud af hendes hånd. Godt. Fint. Vinforretning i Års og en dobbelt så stort café Harmoni i Års bliver medlem af kæden Vinspecialisten Ja. i Års gennem flere år har man mange
i års efterspurgt en café for cirka halvandet år siden etablerede butikken Harmoni deres café Harmoni. Den er allerede blevet så stort en succes, at forretningen nu flytter over i udvider caféen til at blive dobbelt så stort. Yes. Der er for småt til caféen i butikken. Især når folken ikke kan sidde ude, så mangler vi siddepladser, forklarer indehaveren af Harmoni, Margit Christensen.